Om jeg har det nu, Jones. Hvad er det, du hedder på benene? Scottyboy med K, så hashtag 2575, tror jeg det er. 2575. Scotty, altså S-C-O-T-T-Y, så bøje. Nej, S-K-T-T-Y, så bøje. Altså S-K-O-T-T-Y, så bøje. Så er sgu gerne bare kommet ind der. Yeah. Det er mega færdigt, at vi er over time. Output levels maximized. Sweet. Victory. Easy peasy lemon squeezy. Det er man plejer at sige i hvert fald. Play of the game. Oh, the play of the game, man. Rip. Så giv mig lige et minut. Oh.